Hej Skovlund Skoletid. I denne her video vil jeg gerne komme ind på, hvordan du kan bruge Green Screen Studiet, hvilke ting du skal tage højde for, og hvad for noget udstyr du skal bruge. Jeg vil fortælle, hvordan man finder udstyret, hvordan man sætter det op, og hvilke tips og tricks du kan gøre brug af for at gøre dine videoer sammen med eleverne bedre. Tak fordi, at du gider at kigge med her. Men inden jeg vil vise alt det praktiske, vil jeg lige fortælle, hvad Green Screen egentlig er. Som I kan se bag ved mig nu, er der en grøn skærm. Den grønne skærm, det er den, man filmer. Og når man filmer den, så kan man redigere alt muligt ind i stedet for den grønne baggrund. Og det vil jeg vise i videoen her, som du kan se nu. Men jeg har også lavet et MeBook-forløb, som du kan gå ind og se på inde i vores Share-it. Du skal bare skrive Green Screen Studio, så vil det komme frem. Herinde vil du kunne se, hvordan man lægger videoer ind bagved, hvordan man lægger billeder ind bagved, hvordan du kan bruge din mobiltelefon, hvordan du kan bruge din iPad, hvordan eleverne selv kan gøre det. Det er faktisk ikke så svært, når man først er kommet i gang. Men, siger du. Hvad nu hvis man har svært ved at komme i gang? Her har jeg et forslag. Skriv til mig. Sig, at I gerne vil lave noget med det her, og så sender jeg et tech-team ud til jer. Tech-team er nogle elever fra 4. til 7. klasse, som har prøvet at arbejde med det her, som har fået fortalt alt det, som jeg blandt andet fortæller i videoen nu, men de har også prøvet det i praksis. Så de kan komme med ud og være med til at opstarte et forløb hos jer. Du skal bare skrive hos mig, og så skal jeg nok få arrangeret kontakten imellem en god gruppe elever, som kan komme ud og hjælpe jer med jeres forløb i Green Screen. Green Screen rummet, det findes i kælderen. Lad os gå ned og kigge på det. Her finder vi det gamle Green Screen rum, inde bag festsalen i klasselokale 80. Men for at komme ind her, skal man fortsætte ned ad gangen og åbne op i de større midterdøre. Nu er vi inde i lokalerne, men som I kan se, er der endnu ikke sat noget op på væggen. Men heroppe i toppen sidder der en lille krog, og her skal du hænge lagner op til det nye Green Screen Studio. Dem finder du herinde. Og op i toppen her. Her finder du også det lys, som vi skal bruge, når det er, vi skal få den bedste opløsning. Og de findes herinde. Der står 3 stykker af dem. Lad os prøve at tage de 2 forskellige ting ud, altså lys og green screen. Green screen lavet har sådan nogle ringe her, som skal sættes op på de 3 kroge, som man finder op i væggen herinde i rum 80. Det gør jeg nu. Her har vi en af de 3 lys, som vi har. Når den sættes op og sættes i stik, så er det vigtigt, at man får sat de her paraplyer ind, som også ligger inde i det samme rum. Paraplyerne virker sådan, at der ikke kommer skygger op på væggen, når vi filmer. Den sætter man ind i her. Hvor der er et hul. Hvis man ikke kan få den til at sætte fast, så kan man altid sætte den med noget tape, eller man kan tage nogle af de skruer, som ligger derinde. Nu er det bare at gå i gang med at filme. Når nu jeg siger filme, så er der flere forskellige måder, I kan gøre det på. Når jeg får sat lyset op 3 forskellige steder, eller kun 2 steder, hvis I skal filme noget, der er tæt, og I har fået sat green screen lavet op, jamen så skal I vælge, om I vil bruge det her kamera, jeg filmer med nu, eller om I vil bruge jeres egen telefon eller børnenes telefon. Inde på MeBook har jeg lavet et forløb, hvor man kan gå ind og se, hvad for nogle forskellige ting, man kan bruge for at lave en video. Når man låner kameraet, får man også et stativ med. Her kan man se stativets indpakning. Det vil jeg gerne vise, hvordan man sætter op.
Her har vi stativet. Stativet kan være kort, eller det kan være langt. Det afhænger af, hvordan vi indstiller det. Lad os prøve at få det op at stå. Sådan her ser stativet ud, hvis man gerne vil filme nede for bunden. Der sidder sådan en pind her bagved, som kan dreje rundt. Hvis man skruer på den her, så bliver den fast, sådan så man næsten ikke kan dreje den. Men som man ser nede i bunden her, så kan man godt indstille fødderne. Og det gør man ved at åbne på de forskellige knapper, der er her. Der er en i den ene side. Så skal man selvfølgelig også åbne i de andre sider. Og så kan man trække benene op. Så skal man selvfølgelig huske at lukke på de forskellige knapper her igen. Som jeg har gjort her nu. Fordi ellers vil benene gå ned som herover. Nu lukker jeg lige resten. Nu er stativet blevet en del højere. Jeg kan også åbne for den, der sidder over her, og gøre den endnu længere. Eller jeg kan tage på håndtaget her, trække det ud og dreje op. Og så køre toppen opad. Når jeg skal sætte mit kamera på, skal jeg tage og skrue det fast på den skrue, som findes heroppe i toppen. Det vil jeg nu vise med min telefon, som filmer kameraet. Her har vi kameraet, som man skal bruge og sætte på stativet. Det vil jeg gerne tage frem her. I æsken finder vi kameraet, som vi har her. Det er forholdsvis simpelt at bruge. Man åbner op for det. Og så vil man se på skærmen, at man kan starte det. Herover til højre er den røde knap. Når man trykker på den, så filmer man. Når man tager den fra, så stopper man. Kameraets billeder bliver gemt herinde, hvor der sidder et SD-kort. Det trykker man på, og så får man SD-kortet ud. Det sætter man bare ind i sin computer, og så har man proppet alle billederne fra telefonen eller fra kameraet og over på computeren. Jeg sætter det ind igen og lukker. Som jeg fortalte om før, så skulle kameraet skrues fast med en skrue. Det kan man se her. Så den her skrue, der er her, tager man og sætter op på kameraet der, så de passer ind. Og så skruer man simpelthen bare rundt. Det skal man nok gøre med 2 hænder, kan jeg mærke. I æsken findes også opladeren. Og det er en rigtig god idé at tjekke, om kameraet er opladt, inden man begynder at filme. Det gør man ved at åbne op for kameraet. Man kan dreje skærmen. Og heroppe i højre hjørne kan man se, hvor meget at kameraet har batteri på. Her vil jeg for eksempel tænke, at det vil være en rigtig god idé at få ladt kameraet op. Tak fordi, at du gider at kigge med her.